Okay, det her det er Grane fortæller The Aristocrats-videoen. Okay, der var den her fyr, der gik ind i... Det giver ingen mening, altså, videoen. Fortæl din joke. Der var den her fyr, der gik ind i sådan en Flensborgs kontor og sagde, okay, hør her, jeg har showet for dig. Det er virkelig sådan et klassisk show, sådan et familieshow, sådan for hele familien. Hvis du har en familie, så skal du bare komme ind og se det, fordi det er så fint. Det er mig og min familie. Så lige i starten, så er det bare mig og min kone, der går ud. Altså, familien kommer senere. Altså, det var mig og min kone, og så hun ligger sådan noget på scenen. Og så jeg tager så bukserne af og begynder at skide hende i munden. Jeg har inden showet taget nogle masser af afførende midler. Ikke sådan, at jeg er sådan rigtig hæsligt tyndsket. Jeg har virkelig nogle tarmbevægelser, som gør, at jeg er i stand til at skide så hårdt. Det er en ret kraftig ståelse, så jeg skal passe på ikke at skide hende øje, fordi hun har allerede kun et øje, ikke? Hvis jeg skider hende en anden, så mister hun syn fuldstændig, ikke? Og inden showet har jeg taget sådan nogle, har jeg spist nogle peanuts og noget gulerod og sådan noget. Noget, der ikke bliver fordøjet i det fordøjelsessystem, fordi at jeg vil også sørge for, at de gamle og dem, der sidder lidt længere bagud i salen, også skal se. Og så begynder jeg så at skide hende i munden, og så, når jeg er så færdig, så begynder hun at gurle. Så kommer vores datter ind, hun er nøgen, hun ligger sådan noget, min kone sætter så munden til hendes skede og begynder at spytte alt det her lort ud i hendes skede, og så kommer vores hund ind og begynder at slikke op ved at træne den af hende til det. Normalt vil hun ikke gøre det, normalt vil hun bare knippe hende med det samme, men så er jeg så trænet hende til at slikke op. Så kommer min søn ind og begynder at knippe hunden. Så begynder jeg så at fiske min kone, noget rigtig hårdt, fordi at det er noget, hun gør, fordi hun kommer rigtig mange gange. Sådan en virkelig store skrig, ikke? Sådan, at også det sværhederne kan høre, fordi vi tænker virkelig på gamle, fordi det er masser af gamle, der kommer til vores shows, og vi sørger for, at de også skal høre sådan noget. Og så, vi er så færdige med det, og så begynder jeg, så stikker jeg så min hånd op i min datter, og min søn begynder så at danse i opkastet og blodet og lorten, som også spiller lidt ud. Og så skal du tænke på, her tænker du måske på, hvor kommer blodet fra? Men når jeg fester min datter, ikke, og jeg har en relativt stort hånd, når jeg fester min datter, og hun har måske sådan en skede på størrelse som det her, og jeg har sådan en hånd på størrelse som det her, ikke, så kommer der altså blod. Det må du altså nødt til at forstå, ikke? Og så har jeg så festet min datter færdig, men jeg har stadig ikke hånden inde i hende. Så får min søn til at lægge sig ned, og så stikker jeg også hånden op i ham. Jeg har taget noget vaseline på hånden, fordi ellers bliver han fuldstændig død, jeg sværger, ikke? Og så har jeg den op på begge hænder, og sådan danser lidt, ikke? Og så kommer så et trommesæt ud på scenen, ikke? Og så begynder jeg så at tromme med min søn og min datter op på mine hænder. Jeg er ret stærk, jeg har trænet for det her, for ellers ville jeg ikke kunne være stand til det. Og så begynder jeg så at tromme, og så kommer vores trænet gorilla ind og begynder at knippe min kone. Og altså, når jeg siger at knippe min kone, så er der måske ikke ligesom forestiller, fordi at det her det er meget voldelig sex. Altså, vores gorilla har den er specielt opdrettet, sådan at den har en ret stor pik, ikke? Og så bløder hun lidt af det, ikke? Men samtidig så slår den hende i hovedet, ikke? Og det er meget sjovt, fordi at det kan de ældre godt lide, fordi det er dem, der kommer til vores show. Og så er jeg så færdig, så trækker jeg ud, ikke? Og så, jeg har fortalt dig tidligere, at min kone, hun kun har et øje, hun har sådan en klap for det andet, fordi at øjet mangler helt, så begynder jeg så at knippe hende i det øje, ikke? I det manglende øje, ikke? Og så begynder jeg at knippe hende der, og så er det på det tidspunkt, hvor min søn henter en pistol frem til scenen, og det er så smukt, fordi at vi har mange børn, ikke? Så hvis der er en, der mangler, så gør det ikke så meget, så skyder han vores datter i hovedet, ikke? Og så kommer der sådan et lille hul, som meget sådan passer på min pik, ligesom nogenlunde der, ikke? Og så begynder jeg bare at knippe hende her meget, og så kommer jeg ud over hende, ikke? Og så henter vi resten af vores familie ind, og alle mændene, ikke? Damerne overlever ikke så meget, måske fordi vi skyder dem i hovedet og knipper deres hoved, men det kan godt være, ikke? Og så henter vi vores bedstemor ind, og så begynder vi alle mændene, at bare onanere ud af hende. Og her er tricket, fordi at vores bedstemor, hun er død. Og så onanerer vi ud af hende, og så kommer vi ud af hende, og så siger vi, tada! Ikke? Og så ham, talentspejden, jeg fortalte det til, så han sagde, wow, hvad kalder du det? Det er Aristocrats. Hej, du er god! Jeg elsker det med, at jeg sagde,